Hej, jeg hedder Mia Hjort Hansen og er barchef her på Gedulgt Cocktailbar i hjertet af Aarhus. I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en bold americano. Til at starte med tager vi bold oat, som giver sådan en lille smule bitterhed, en lille smule sødme fra oaten, og sådan en dejlig cremethed og sådan lækre kaffenoter. Så skal vi have friskpresset citronsaft. Citronen giver selvfølgelig en lille smule syre. Så skal vi bruge en lille smule hindbærsirup. Det sidste til shakeren er en sød vermut. Det har sådan en urtepræg, spiller rigtig godt sammen med nogle hindbærsiruppen, kaffen, giver en lille smule bitterhed. Vi skal til at shake vores drink og tilsætte derfor is. Og husk, når man laver drink, så må man aldrig spare på isen, og det skal ikke give den gas. Vi skal nu til at hælde vores ingredienser op i glasset. Jeg gør det samtidig med, at jeg hælder tonic op, så får vi nemlig en mere ensartet drink. Til pynt, der bruger vi friske hindbær. Det er altid dejligt med noget, man kan spise samtidig med, at man drikker. Og som det sidste lille touch, der bruger vi eteriske olier fra en citronskal. Det giver mening, fordi der både er citronsaft i, og så løfter det drinken og giver sådan en friskhed til det, når det er, man drikker. Og ned på kanten af glasset, så når gæsten drikker derfra, så dufter fingrene også rigtig dejligt frisk. Lad os se, om det gør noget.